Denne video omhandler, hvad man skal overveje, når man skal til at investere i en printer. Hvis man vil ud og investere i en printer, som kan printe op til A4-størrelse, findes der rigtig mange brands på markedet. Men jo større man vil printe sit billede, jo mere snævert bliver markedet i virkeligheden. Der findes Pro-printer i A3-størrelse, som i virkeligheden hedder oversize A3, de fleste af dem. Og der findes de store rulleprintere, som kan printe på ruller, så man kan lave store panoramabilleder og store billedformater til at hænge på væggen. Men som sagt, hvis man vil printe i en størrelse som A4, så findes der rigtig mange fine og forholdsvis økonomiske billige køb. Og vil man op i de lidt større print, som A3+, som er her, så er der omkring en 3 brands på markedet, som er, hvad man skal kigge efter. Når man skal vælge en billedprinter, vil jeg helt klart anbefale, at man vælger en inkjetprinter, da laserprint, som også er på markedet, jo, er mindet på tekst og udskrift af tekstdokumenter. Inkjetten har den fordel, at selve blikken er finere, end hvad man kan lave, altså dråbemæssigt er finere, end hvad man kan lave på en laserprinter. Men det holder også i rigtig, rigtig mange år, da blikken i dag er i ekstrem høj kvalitet og er meget farveægte. Så når man arbejder ud for de farver, man gør i sine billeder, så passer inkjet-teknologien rigtig, rigtig godt til det. En af de overvejelser, man også skal gøre, når man skal til at printe, er, hvilken papiroverflade og hvilken papirtype, man gerne vil printe på. I dag er de mest almindelige papiroverflader og papirtyper, det er glossoverfladen, det er semigloss, også kaldet luster, og matte papir, og så er der bomuldspapir. Fordelen ved et glosspapir er, at den samler lyset ret godt, så alting kommer til at se lidt kraftigere ud i farven og lidt skarpere ud, men det gør også, at det reflekterer rigtig meget, hvis man vil have det hængende. Og derfor er der mange, der vælger at bruge sådan noget som semiglossen, som har lidt den samme effekt, som glossen har, men da den er en lille smule nubret i overfladen, gør det, at den ikke reflekterer nær så meget. Matpapirer, de har den fordel, at overfladen er lidt blød i det, så ens billede kommer måske til at se en lille smule mere flat og lidt mat ud, men det kan være rigtig, rigtig flot til sådan noget som portrætter. Og så er der bomuldspapirerne, som er virkelig, virkelig lækkert kvalitet, som er fine art papirer. Og på fine art papiret, der kommer farverne til at virke kraftigere, da blækken den lægger sig lidt anderledes på papiret og kommer lidt længere ned i papiret. Så hvis man gerne vil ud og lave nogle billeder, som virkelig, virkelig står helt fantastisk i både brillans og i kontrast, så skal man overveje at give en lille bitte smule mere for papiret, men så købe et bomuldspapir. Afslutningsvis vil jeg anbefale, at når man har fundet den rigtige papiroverflade, man synes om, og har fået installeret printeren og driveren, er, at man får hentet de rigtige ICC-profiler til sit papir, så farven og papiret kommer til at passe sammen. Der er flere forskellige steder på nettet, hvor der er tutorials på, hvordan man gør, og ellers er der inde på de forskellige papirs hjemmesider også en guide til, hvordan man gør.